Hello, es Sam. Og velkommen til video. Ikke nok høre på mikrofonen, at det er lidt dårligt. Men det er fordi simpelthen min Blue Snowball, som jeg har brugt i min video, den virker simpelthen ikke lige lyden. Den irriterer mig rigtig meget. Så må jeg så bruge den her, og jeg har bestilt en ny mikrofon. Så ja, og vil jeg hjælpe med i dag? Jo, så yes. Og så vil jeg lige sige, at der kommer noget nyt her på kanalen, hvilket er dansk kommentar. Og der er en der her, der har skrevet fed video og kæmpe like herfra. Det betyder virkelig meget for mig, og det motiverer mig bare mere til at sådan fortsætte på og lave YouTube, kan man sige. Og det er der vil komme en ny kommentar hver dag. Og hvis I vil have muligheden for at blive dansk kommentar, så er vi så skal I bare skrive en kommentar eller noget, og så kan det være det er din jeg vælger næste gang. Og hvis I ikke allerede har subscribet, så må I meget gerne gå ned og trykke på den røde knap, og bagefter kan I så lige trykke klokken, hvis vi har en notification hver gang, at jeg uploader en video eller streamer eller noget lignende. Så er jeg en af de første, der får lov til at se det, kan man sige. Så ja, vi har et fuldt sæt mark på i dag, og så har vi også lige en enkelt key, jeg har i hvert fald en key. Jeg vandt sådan, der er kommet sådan noget chest fra anden, så åbner jeg lige en chest, og så var der tre, fik jeg tre keys. Så det er der, jeg har også to mere i min PV, så ja. Skal vi ikke bare lige cut til vi jumper, Hjalte? Jo. Så er vi tilbage, og vi potter egentlig bare. Og så har vi random CV, som vi har gjort. Og jeg spawner nede bag os i byen. Kan lige, eventuelt lige. Oj, jeg lader det der. Oj, så er Skid Mario 1. Fik jeg har ikke nogen pile på mig. Der er en. Ikke altså, det ikke stikker. Se, jo, vi kan godt tage vores keys i hvert fald. Så kan vi også lige gå ind og tage dem og se, om vi måske kan få en lille jackpot. Der er en channel her med mig, der er en channel her med mig. Okay. Channel, det er en channel. Okay, hvem er det? Det er Youngskrat eller sådan noget. Okay, vi kan få ham. Han er mod spawn. Vi skal ikke få tæt på spawn, for jeg er lige væk, eller hvad? Ej, lad os bare prøve. På ham. Vi går ned i ravinen, Jeg er lige kommet herned. Jeg er nede i ravinen. Ja, der er jeg i hvert fald. Du er så nede, ikke? Hvad så? Ej, jeg er død. Åh, rip. Og ja, det er der allerede nogen, der er ret stærkt herinde, hvilket er lidt irriterende for os. At vi, altså, vi kan ikke have nogen mulighed for at lige komme ned og nakke nogen i hvert fald. Hvad er den her video heller ikke bliver så langt? Jeg har recordet en video for Hypixel, den bliver så ikke til noget. Hvad hedder min mic, den gik bare i stykker. Så ja. Jeg tænker, at vi tager et enkelt eller to sæt gennem, altså. Så var det egentlig bare det, så jeg kan lige til, at vi har den nyt sæt på. Så er vi tilbage, og vi har fået den nyt sæt meget på, og jeg tænker også bare lige at pregame en gang her, og så tager vi en gang random CP. Og vi har taget lidt mindre ting på os den her gang, så vi måske, eller i hvert fald mindre gaps, så ja, de ikke får, altså vi når, altså noget måske en chok 2 eller 3 gaps. Så, altså, det behøver de jo ikke, de behøver ikke få alle de gaps, kan man sige. Hvor du hen, jeg er nede bag os? Nede ravinen. Bag os ravinen. Og ja, vi kan også sådan vise ravinen for eksempel. Der kommer to, Jeg er på en, der er en, der flygter fra mig. Og en, der er i ved her. Åh. Et HP. Åh, jeg nakker en. Åh, han Jeg havde folk, der fucking red spammer, så det er det værd. Ja, jeg lurer lige det her. Ej, jeg bliver gået på så mange søs. Og jeg lader gøre noget her. Nice. Fuld så meget. Fik vi lidt action her, og vi fik en der. Det var meget nice. Lægger lige det ind her, så vi ikke dør med det, kan man sige. Der fuldt så meget med 3 gaps. Gaps, det ikke var svampevand. Så kan man så sige, at vi fik lige tjent vores skam. Det giver vi døde med før. Det fik vi lige sådan tjent hjem her nu, kan man sige. Og en masse nede i vinen. Kan jeg sige, den der random key. Og så er SS EC, kan vi da i super? Kan det ikke være flasker i hvert fald?
Og der er Hjelte. Nej, sorry. Og der er simpelthen også, I kan se der, man kan punche sig selv herinde. Det er måske lidt dumt, jeg giver mig en fireball. Men okay, vi kan lige... Og det... Åh, oh, der er... Man. Der er mange, der er mange, der er mange, der er mange. Hjelte, rush, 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 rush. Ja, de er sygt mange. Åh, oh. X... Ja, der er en, der bliver kudt på ham, der er X-dumbo der. Og ja, det var ham, jeg nakkede før. Jeg tænker bare, at jeg prøver for det. Lad os få lidt action. I guess. Okay, de... Åh, de var simpelthen tre der til sidst. Ja, hvad skal... Jeg tænker lige, vi kolder til, at vi lige får et gear på, eller hvad vi lige finder ud af, hvad vi gør. Godt, så er vi tilbage, og jeg kan nok se, at vi har et enkelt notch for os, og det... Jeg vil godt lige sige, at vi har taget det sådan, så vi lige kan få lidt action her for videoen. Måske lige... Altså, de er mange dernede, så bare lige sådan, så vi har måske har en lidt større chance. Altså, de er sikkert fuldt ved fire, men vi har stadig ikke taget meget gear på. Så de har stadig ikke en chance, kan man sige, ikke? Så, og jeg har købt triple pot, og så har jeg en pot til at lægge min AC. Så, yeah. Så håber vi i hvert fald, at vi har en lidt større chance. Det gør jeg i hvert fald. Og så spawner jeg selvfølgelig ned i ravineren. Ja, det gør jeg også. Bare en af... Der, okay. Lad os bare løbe ned de her gange i hvert fald. Og ja. Så tager vi lige en af hver svamp herned. Og så, I kan nok også se ravinegangene de hernede, altså det bliver spillet sådan lidt op, så ja. Yeah. Og så hernede, der kan man så op bagved, mener jeg nok. Så ja, hvis I lige har fået tjekket map ud, så kan I også jamme IP'en, der står i beskrivelsen, som er mypp.dk. Så join, hvis I har lyst til at komme ind med mig. Det vil være mega nice i hvert fald. Jeg tænkte på, at nu var når det nye map, og sådan noget, det er åbent, ikke? Ja. Så jeg ikke lave en lille giveaway på et par sæt smile? Det kunne vi da gøre. Okay, der... vi kunne måske give... Skal vi sige 3 sæt smile væk? Kan vi gøre det? Det er 3 forskellige, eller den samme? Jeg kan også sige et Mario, et Luigi, et Bowser. Det kunne vi også. Okay, jeg leder skuffe for dem. Jeg pregapper. Jeg notcher. Skal vi notch? Okay. Åh, oh, jeg tror... Så løber de væk, det ja, er det, jeg siger søst. Det er det. Og så har de, så har de punch på. Ej, ah, det er det. Ej, nu skal I, man bare lige stoppe med watching. I kan bare se det der. Det viser sådan en lille smule om, at når man notcher, så mister man egentlig bare 7.000. Og dit svar har der alt for meget af en AC. Jamen, det er det. Ej, det er selvfølgelig også helt færdigt, man tror, at holde det. Ja, men altså, det er bare... Vi har ikke en chance for at gøre noget modstand. Nå, bag i mappen. Jamen, jeg har lige 2 på mig her, alle. Okay, selvfølgelig. Ej, og så er det også det der med, at folk kan punch på. Og de er 3 på mig. Åh, oh, nej. Vi holdt den der ikke godt for tiden, når man tænker på det i EV. Men jeg tænker ikke rigtigt, at jeg vil gøre så meget med den her video. Jeg er lidt irriteret over, at jeg ikke rigtig kan optage herinde. Det var min mainstay, kan man sige. Nu dør jeg kun, når jeg spiller herinde, hvilket er ret træls. Ellers skal jeg tage EV på og tage nogle notches med mig. Men det kan man sige, ja, så kommer der også bare abuse kom i kommentarer. Men ja, skal vi ikke lige tage et chef på 3.000? Jo. Okay, har du 3.000? Mm. Super, er du klar? Ja. Jeg er lavet til at få 3.000. Kom så. Det der, det er rich, ja. Det du gør et eller andet. Kan måske jeg sige, tage Mario-maskinen, kan man sige. Skal vi smide 500? Sådan... 500, så skal vi se, om vi kan tjene penge ved den måde, måske. Jeg smider 1.000. Okay, jeg tabte. Jeg fik en af hver sør, tror jeg nok, det var. Kan vi lige tage en af hver key i hvert fald også. Det er det, jeg tænker, at vi ikke lige kan få optaget noget ordentligt. Og i måske, at lyden ikke har været så god i den her video. Men det er jo som sagt, fordi at jeg ikke har haft muligheden for at
bruge min anden mic, hvilket også har været totalt irriterende, da jeg gerne vil have brugt den. Men jeg har bestilt en Blue Yeti i en stort version, og så har jeg også købt en ny skærm, en 144Hz 27-tommer skærm. Så ja. Jeg vil sige mange gange tak, fordi jeg har smidt med den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen, og så ses vi i bare næste video. Hej.